God eftermiddag, og velkommen til Skriveforlagets webinar om dramatiske scener, og om hvordan vi opbygger spænding og konflikter. Jeg har glædet mig utrolig meget til lige præcis det her webinar. Det her det er en af mine absolut yndlingsemner, og for mig er det hovedretten, når det handler om at skrive og alt det andet. Det er tilbehøret. Så jeg glæder mig til at fortælle jer lidt om det her, og så må I huske, at I må gerne stille spørgsmål, og der sidder en og hjælper mig. Så hvis det er sådan, at I stiller spørgsmål, så skriv dem i chatten, og så skal jeg nok prøve at besvare dem enten løbende eller i slutningen af webinaret. Så først og fremmest en gang til velkommen til. Jeg hedder Eva Gøtzsche, og jeg er redaktør og ejer af en skriveforlag. Jeg har arbejdet med forfattere, både som sparringspartner og redaktør og underviser siden 2008. Og mit mål det er at hjælpe jer med at finde glæde i den her skriveproces, I er i gang med, og sikre jer, at I får nogle rigtig gode resultater. Og det er det, skriveforlaget arbejder med. Det er hver dag at gøre det muligt for forfattere at udgive deres bøger på tryk og professionel måde, også selvom man er ny og ikke har prøvet det før. Vi starter med vi har en lang agenda, så jeg skal prøve at gøre det så effektivt som muligt, men dramatik det er et stort område, og derfor så er det heller ikke, fordi jeg kommer ned i dybden med det hele, men som sagt, hvis der er et eller andet, jeg gerne vil vide om, så stiller jeg endelig spørgsmål. Og det første, vi skal snakke om her, det er lidt, hvad er dramatik egentlig? For mig, som jeg sagde før til at starte med, så er det kernen. Det er det, der er motoren i en hver god fortælling. Hvis man ikke har dramatik, og hvis man ikke har den her konflikt, der ligger i det dramatiske, så sker der simpelthen ingenting i deres bog. Det er dramatikken, det er også det, der vækker følelsen hos jeres læsere. Og hvis I ikke kan vække følelser hos jeres læsere, så vil de ret hurtigt lægge bogen til side. Men når man bruger dramatik og spænding og opbygger det her, så er det det, der får dem til at føle medfølelse med jeres personer. Det er det, der gør dem vrede på dem, hvis de ikke opfører sig ordentligt. Og det er alt det, der vækker følelserne, det er det, der får en til at vende den næste side. Samtidig så bruger man også dramatikken til at afsløre de enkelte karakterers personlighedstræk. Vi kan se, hvem de virkelig er under pres. Knækker de, hvis det bliver for svært, eller vokser de og bliver endnu bedre. Og det er jo altid super interessant at lade mennesket udfolde sig og udvikle sig. Og hvis man kan det som forfatter, så kan man også som regel fange sine læsere. Det her med dramatik er i virkeligheden hele livets grundvilkår. Det er, at de viser de modsætninger, som vi som mennesker møder i livet. Kærlighed, tab, håb og frygt, frihed mod ansvar. Og når litteraturen viser de her modsætninger på en dramatisk måde, så føles litteraturen lige pludselig sand og vedkommende for den, der læser den. Alle de klassiske fortællemønstre, om det så er Aristoteles eller Hollywood, storfilm, så bygger de alle sammen på en dramatisk opbygning, som er meget, meget klassisk, og som I sikkert alle sammen har haft i gymnasiet, med I kender berettermodellen, og det er den, der hedder anslag, stigende spænding, klimaks og forløsning. Men det behøver ikke at være over en hel bog, det kan sagtens være inde i den enkelte scene. Og det er vigtigt, at man ligesom får alle de her elementer med, fordi det giver læseren en følelse af, at det her det giver mening, og der er en helhed. Og det er også den, teknik, man bruger i cliffhangers. Det betyder, at det er der, hvor man i bund og grund standser. Lige før man tænker, nu kan man få den der forløsning. Det får man så ikke. Tværtimod, så bliver man hængende der på klippen.
Så man kan bruge den her kurve eller de her elementer på mange forskellige måder. Men hvis man skal definere det kort, så er dramatik alt det, der gør litteraturen lige så levende nærmest som en film. Det er det, der gør den vedkommende, og det er det, der gør den uværdig. Uden dramatikken, så får vi kun nogle stillestående beskrivelser, og med dramatik får vi historier, der bevæger mennesker. Det her med, at der er forskel på at tænke i hele plottet og i scener, det er noget af det, som man som forfatter kan bruge med meget held. Fordi hvis man hele tiden sørger for at opbygge sine scener, så de flytter historien, og så de bevæger læserne videre, så holder man også fast i læseren. Og en dramatisk scene, det er en scene, hvor der er en vis intensitet. En bog består ikke af dramatik fra start til slut. Det er vigtigt, at man balancerer dramatikken med beskrivelserne, så man også lige kan give sin læser en breather en gang imellem. Som jeg startede med at sige, så kan man sige, at de dramatiske scener, det er hovedretten, men man skal altså også gemme lidt appetit til både forret og dessert, og måske også nogle små appetizers indimellem. Og man skal også huske, at en dramatisk scene, det er ikke nødvendigvis eksplosioner og biljagter, men det er øjeblikke, hvor der er noget vigtigt på spil. Og det er der, hvor vi som læsere holder vejret. Så man kan tale om, at når man har det dramatiske øjeblik, det er det øjeblik, hvor der er modsatrettede kræfter, som støder sammen. Det kan være ydre konflikter, som en krig, eller en ulykke, eller et kærlighedsdrama. Og det kan også være indre konflikter, som inde i et menneske eller din persons sind. Så dramatik er ikke bare store skæbneslag. Det kan også være, hvad skal man sige, det lille øjeblik, hvor en karakter tøver ved en dør, fordi hun ved, at alt forandrer sig i det øjeblik, hun åbner den. Uden dramatik, så er fortællingen statiske, og vi vil ikke have rigtig nogen grund til at læse videre, så man skal være skarp på det her, og man skal huske, at det er dramatikken, der giver læseren lyst til at følge med, fordi der hele tiden er noget på spil. Det vigtigste element i dramatikken, det er konflikten. Fordi hvis der ikke er nogen konflikt, hvis der ikke er de her modsatrettede følelser, som vi talte om før, så er der ikke nogen dramatik. Vi har de indre og de ydre konflikter, og det kan være, en ydre konflikt kan være to personer i åbenlys uenighed, eller en indre konflikt, hvor vores person kæmper med sig selv. Man kan næsten tænke på, hvis nogen af jer har læst Tintin, så havde han altid en lille engel eller en lille djævel til at sidde på skulderen, og så der var vist ikke rigtig noget mere, der var mere eksplicit kunne vise den konflikt, han havde med sig selv, om han skulle være god eller han skulle være dårlig. Men begge dele, uanset om det er en indre eller ydre konflikt, så driver det fortællingen frem og giver læseren noget at vende siderne imod. Når man skal skabe dramatik i en scene, så har man forskellige værktøjer, man kan arbejde med. Noget af det vigtigste, det er egentlig sådan. Jeg har lige nogle eksempler på dramatik på det, jeg nævnte lige før, på de her forskellige former for konflikter. Den stille dramatik, den indre konflikt. Forestil jer en kvinde, der sidder med et uåbnet brev på hospitalet, og hun ved, at det der inde det er lang tid siden, jeg med. Hvad skal det ind? Og I kan, dem der taler, kan I slå jeres mikrofon fra. Hun ved, at svaret på hendes fremtid ligger i verden. Men hun kan ikke få sig selv til at rive den op. Og det kan man jo skabe
gøre meget dramatisk det øjeblik, fordi man kan gengive hendes tanker, man kan gengive hendes handlinger i de øjeblik, hvor hun sidder, inden hun tager beslutningen om at rent faktisk at læse, hvad der står i brevet. Det er frygten, som hun føler over for behovet for at kende sandheden. Så er der jo hverdagsdramatikken, som vi alle sammen kender fra vores eget liv. Konflikter mellem de mennesker, vi har relation til. Det kunne være to venner, der møder hinanden på en café. Den ene har opdaget, den anden har løjet for. Og vil ikke sige det, eller vil ikke konfrontere ham med det. De smiler, og de snakker sammen. Men hver eneste ord, det er ladet med mistillid og usagte anklager. Hvis man kan skrive den scene, så læseren kan mærke det her, så har man nået rigtig, rigtig langt. Det er dit job at lade stemningen og lade der stå en masse mellem linjerne. Den ydre dramatik er på en måde nemmere, fordi man kan skabe en situation, der er super farlig. En safari-jeep er punkteret midt ude på sletten og kan ikke køre videre, og man bliver jagtet af en helt flok løver, og de nærmer sig, og de nærmer sig, og de nærmer sig. Det er, og alt det, man gør for at prøve at få bilen i gang igen, det er nemmere at gøre intensivt, men den der indre konflikt kan være meget vanskelig at få lavet på den måde. Så, men den sidste her, hvor det er mennesket mod naturen, det er sådan en meget klassisk dramatik. Så er der den mere eksistentielle dramatik, de store valg, som vi som mennesker kan blive sat over for. De fleste af jer husker måske, i hvert fald hvis man er forældre, så ved man, at det her det er nok til at give hver forælder mareridt. Det er den bog, der hedder Sofies valg, hvor hun blev tvunget til at vælge mellem sin lille søn og sin lille datter i en koncentrationslejr. Og det er jo eksistentielt i forhold til, hvordan hendes liv kommer til at forme sig. Både det øjeblik, hun giver slip på sin lille dreng, og det, at hun skal leve med det valg, hun har foretaget resten af sit liv. Den måde, man kan gøre det på, når man skriver, det er ved at faktisk bruge sådan noget så simpelt som tempoet og rytmen i det, man skriver. Hvis man gør sætningerne kortere og hurtigere, så kan man faktisk opbygge en stemning, en dramatisk stemning. Der er også mange, der gør det ved at lave små, korte kapitler. På den måde kan man også øge tempoet i bogen. Som jeg har skrevet nogle eksempler over på den anden side af den første, hvor nogle af sætningerne de simpelthen er 2 ord eller 3 ord. På den måde så bliver det meget intensivt. Men man kan også gøre det modsatte ved at bruge længere sætninger for at trække tiden ud og skabe spænding gennem langsomhed. Altså en eller anden fortættet stemning som en slags trommehvirvel eller et eller andet. Hvornår ruller man selve handlingen ud? Men man kan ved at udnytte det her skifte mellem de hurtige passager og de lange pauser, så skaber man en kontrast, som også kan være meget dramatisk. Så kan man også bruge pauser og stilhed. Det er der får du spænding i det, som ikke sker. Han løftede glasset op mod munden og stoppede, og stilheden i rummet blev tungere hver eneste sekund. Altså man laver en handling, og så indlægger man en pause, som lidt som en trommehvirvel, og på den måde kan man fortætte stemningen i en scene. Så kan man også gøre det, og det synes jeg faktisk er meget effektivt. Og det skal I tænke i, uanset om I skriver en krimi, eller I skriver en skønlitterær bog. Fordi selv skønlitterære bøger, de har brug for at have de dramatiske scener, som gør, at man bladrer videre som læser. Så noget af det, man også kan gøre, det er at bygge en spænding op
og så slippe den lidt, og så bygge den op forfra. En uskyldig samtale, små stikpiller i dialogen, hvor man lige pludselig fornemmer, at der er et eller andet, der er usagt eller ugjort, eller som den anden ikke ved, som fører til hævede stemmer eller en afslørende sætning, som lige pludselig ændrer hele fundamentet for den samtale, man tror, man er med i. Men man skal også huske på, at hvis alt er 100% intensitet hele tiden, så flader det faktisk ud, fordi man holder dem på så højt et niveau, at det holder op med at være interessant. Men ved netop at give læseren en breather i gang imellem, hvor man ligesom siger, her sker der ikke så meget, så kan man fange dem ind igen med den næste dramatiske scene. Så det her med at bygge spænding op, det er ligesom at spille på et fint instrument. Du skruer op, du kan skrue ned, du kan holde pauser, og når du har mestret den rytme, så bliver dine scener levende, uforudsigelige, og så får du læsere, som skriver, den her bog kan man ikke lægge fra sig. Man kan prøve at tage den her med sig, når vi nu er færdige, og så prøve den her lille skriveøvelse derhjemme. Det her det er et fuldstændig almindelig og neutral hverdagsscene. En person går ind i et køkken og laver en kop kaffe. Den opgave, som vi har med den her skriveøvelse, det er at tilføje dramatik. I skal sørge for at bruge 3-4 sætninger, sætte et ur, og så bruge 3 minutter på at skrive de her 3-4 sætninger. Og så skal I tænke i konflikt, følelser eller konsekvenser. Det er en super god øvelse, og I kan jo selv komme på masser af andre eksempler, som gør, at I øver jer på at skrive de her scener. Og det kunne være for eksempel, at personen laver kaffe, men venter på et opkald samtidig, som han eller hun ved kan forandre hele deres liv. Det kan være det, vi snakkede om før, det uåbnede brev, der ligger på køkkenbordet, og personen, der er bange for at åbne det. Eller det kan være noget mere sjovt, eller hvad skal man sige, at kaffemaskinen den går i stykker lige før svigerforældrene, som man ikke har mødt før, kommer ind ad døren. Så der er mange vinkler, man kan tage det her, og det er sjovt at udfordre sig selv med sådan nogle små skriveøvelser. Og selv en lille hverdagsscene, kan I se, kan få dramatisk nerve, lige snart vi sætter noget på spil, eller tilføjer en konflikt. Det er faktisk det, der er hele dramatikkens essens, at vise, at noget kan gå galt, eller der er følelser og konsekvenser, som lurer lige under overfladen. Skriveforlaget har jo udviklet et online-værktøj, som kan hjælpe med at hjælpe i skriveprocessen. Og det kan faktisk også være en kæmpe hjælp i forhold til at identificere og optimere de dramatiske scener, som I har i jeres mere eller mindre både færdige manuskripter, men også kapitler. Edison kan også den kan analysere kapitler, og den kan analysere færdige manuskripter. Nogle af de algoritmer, som den arbejder med, det er tempo, hvor den identificerer hurtige og langsomme passager. Den identificerer også passager, hvor du sjov, hvor du fortæller. Stærke ord er en rigtig god identifikator på, at der er dramatik, både hvis der er for meget og for lidt. Og Edison identificerer også dialogen og analyserer kvaliteten af den her dialog. Der skal være en god balance mellem dialog og den øvrige tekst. Og så skal man huske, at dialogen er meget central i forhold til ikke at komme til at bruge tal. Og det er forstået på den måde, at hvis du hver eneste gang du skriver en sætning, som en person har sagt, så tilføjer sagde han vredt, eller råbte han rasende, eller et eller andet, så har du allerede fortalt din læser, hvordan han eller hun skal opleve
din person siger i bogen. Og det er faktisk vigtigt, at du får det vist, i stedet for gennem det, personen gør. For eksempel, han skubbede hårdt stolen tilbage, slog i bordet og sagde, så er det nok. Så har du vist, at han er vred, ved at han skubber stolen tilbage og slår næven i bordet, men du har ikke sagt det. Du har ikke sagt med et eneste ord, at han er vred. Og det er det, der faktisk gør, at man får noget kvalitet i sin dialog, og får skabt den her balance mellem show og tell. Så husk det, når I skriver dialogen, at I ikke kommer til at vise der. Det tager alt dramatik ud af det, som faktisk er et utroligt centralt element i dramatik. Så noget, der også er en rigtig god hjælp på Edison, det er skriveskolen. Der ligger hundredvis af artikler, webinarer som det her, skriveøvelser, som man kan bruge til at få mere indsigt i de skrivetekniske værktøjer. Og samtidig så kan man bruge Edison på den måde, at man analyserer, får indsigt og og feedback til, hvordan man kan lave det om, og analysere igen og se, om man lykkes med at lave de ændringer, som Edison har foreslået. Så det er et rigtig godt værktøj. Det er selvfølgelig ikke det samme som at have en menneskelig redaktør, men når man sidder derhjemme, så er det en meget, meget billigere måde end at have en menneskelig redaktør og få noget hjælp, i stedet for at sidde helt palle alene i verden, som man tit kommer til som forfatter, uden at der er nogen, der kan give en feedback. Så det er det, vi har udviklet Edison til, og det har taget en del år. Vi synes faktisk, det er blevet meget heldigt. Noget af det, som også er super vigtigt i forhold til at skabe drama i en bog, det er, hvad er det egentlig, der er historiens præmis. For at en scene den skal være dramatisk, så er karaktererne nødt til at have noget på spil. Jo stærkere deres motivation er, et ønske om at opnå noget, en frygt for at undgå noget, et mål, jo mere intens bliver scenen, når der bliver opstillet modstand mod, at de kan nå det mål, eller få opfyldt det ønske, eller at det kommer tæt på, at deres værste frygt går i opfyldelse. Men hvis man ikke har skabt en præmis for historien, eller karakterens motivation for at handle, som han eller hun gør, så mislykkes hele bogen. Hvis I kender det, så kan man sige, at hvis man har en hovedperson, som lige pludselig forlader sit gode, velbetalte arbejde og drager ud på landevejen og beslutter sig for at blive vagabond, og man ikke forstår, hvad det er, der har drevet ham, eller i hvert fald, at det ikke bliver afsløret hen ad vejen. Det er okay, at man lader det stå åbent, men man skal på et eller andet tidspunkt forstå, hvad det er, der har drevet den her karakter til at foretage de valg eller de handlinger, som han eller hun gør. Jeg ved ikke, I kan huske den film, jeg tror ikke, det var Michael Douglas, der spillede den, hvor han kører hjem fra arbejde på en motorvej, en amerikansk motorvej, og så sker der alt muligt, og på et eller andet tidspunkt, så går han fuldstændig ballistisk, kører ind i folk og skyder folk og alt muligt andet. En fuldstændig normal mand, og det smadrer hans liv, fordi han tager de her valg. Men fordi filmen er bygget op, som den gør, så forstår man, hvordan han er kommet så langt ud. Og det er det, man skal lykkes med, når man bruger dramatikken til at, eller når man bruger personer til at drive fortællingen frem, og deres ønsker og deres motivation. Så kommer endnu en af mine kæpheste, dem har jeg mange af, men sådan er redaktører, de er ikke til at have ud. Men det her monster, der hedder show, don't tell monster, det er en, der kommer efter jer og spiser jer, hvis I ikke lykkes med det. Fordi hvis man kommer til at beskrive sig hele vejen gennem en bog, så er der ikke nogen, der gider læse. Og det er
fuldstændig den barske sandhed. I er nødt til at lære at vise, hvad jeres personer gør, hvad de tænker, hvordan de handler, hvad de føler. Og I er nødt til at gøre det på en måde, så læseren forstår det. Og det var lidt ligesom det eksempel, jeg kom med før, hvor han skubber stolen tilbage og smadrer knytnæven i bordet. Lad deres handlinger vise, hvordan de føler. Lad være med at beskrive, hvordan de føler. Og det betyder ikke, at der ikke er noget, der må beskrives. Nogle gange så er man nødt til at beskrive en passage. Lad os sige, at jeres personer skal rejse fra et sted til et andet. Jamen så er det fint at skrive, at vejen var lang og støvet, og det tog 4 timer eller et eller andet. Men det er vigtigt, at jeres læsere kan mærke det, og det er også vigtigt, at I får nogle sanselige detaljer med, og den her konflikt, den skal være både realistisk og mærkbar. Det er de konkrete handlinger og detaljer, der gør scenen levende og dramatisk. Vi var lidt inde på det med dialogen før. Dialogen, det er virkelig en af de stærkeste redskaber til dramatik. Og det er ikke altid det, som karaktererne siger, men det er det, som de ikke siger, der kan bære konflikten. Og når læseren kan mærke det underforstået, så bliver hvert eneste ord en del af spillet. Og det er faktisk mega sjovt at prøve at skrive den form for dialog. Og en måde at øve sig på, det kan være at være meget bevidst om de samtaler, som andre fører på, når I tager S-toget på arbejde, eller sidder et eller andet sted og venter i lægens venteværelse, eller hvor man nu er. Prøv at lytte til, hvad andre siger, og prøv at lægge mærke til, om der er noget, der er mellem linjen. Det er sådan nogle steder, man virkelig kan samle nogle guldkorn op i forhold til at bruge i den måde, man skriver dialog på. Og når man lykkes med det her, når læseren kan mærke det underforståede i jeres dialog, så bliver det virkelig en del af det dramatiske spil i din bog. Og du kan også bare prøve at tænke på dig selv. Tag de hverdagseksempler, der er, når du taler med din mand, eller din kone, eller dine børn, eller dine kolleger. Forestil dig, at du skal fortælle din kone, at hun rent faktisk ser for tyk ud i de der bukser, hun har taget på. Eller næsten lagt i på til et hverdagsdrama her. Hvad gør man? Altså, min mand, hun siger til mig, jeg elsker hvert gram på dig. Og så tænker jeg går lige ind og tager nogle andre bukser på. Så husk det her med, at ord, det kan faktisk være en gnist, der får ting til at eksplodere, og det er det, der kan skabe gnister mellem karaktererne. Hvis vi nu skal sætte det hele sammen, så er det dramatiske scener, det er konflikt plus tempo, plus det underforståede, og plus de sanselige detaljer. Det er det, der får scener, der brænder sig fast, enten i ens hjerne, eller hvis man ser en film i ens nethinden. Så man skal ikke være bange for at skrue op, når man gør det. Og hvis det hele går op i en højere enhed, så husker læseren scenen længe efter sidste side. En fuldstændig klassisk dramatisk scene, som faktisk er skrevet for 400 år siden, det er balkonscenen i Romeo og Julie. Og den er utrolig dramatisk, fordi konflikten er så tydelig. Det er 2 unge elskende fra rivaliserende familier. Deres kærlighed er forbudt. Og man kan se, at lige præcis her i balkonscenen, så udvikler den sig, og man tænker, gud nej, hvad sker der nu? Man ved, at det her møde kan få fatale konsekvenser. Og det skaber spænding, selvom det i virkeligheden er et kærlighedsøjeblik. Og der er hele tiden noget på spil, og der er både en indre konflikt i Julie, som er splittet mellem en loyalitet mod sin familie og sin kærlighed til Romeo, og den ydre konflikt, som er krigen mellem familierne. Så selv for 400 år siden, så er det lykkedes at skabe scener, som vi husker i dag. Et mere moderne eksempel, det er den her The Hunger Games-serien, hvor der er den her scene, hvis der er nogen af jer, der har set den eller læst den, hvor vores hovedperson,
de bliver stillet op, og så kommer der de onde, de skal vælge en eller to teenager til at deltage i et meget uhyggeligt spil, der hedder Dødsspillet. Og Katniss lillesøster, Katniss er hovedpersonen, og for første gang, første gang det er muligt, at hun kan deltage, hun er teenager. Og selvfølgelig trækker de hendes navn, og konflikten er så utrolig intens, fordi Katniss må vælge, om hun skal ofre sig selv, eller ofre sin lillesøster. Jo, det var egentlig ordene fra mig. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Og hvis I kommer i tanke om noget, så er I meget velkommen til at skrive, eller ringe til os, og så skal vi gøre vores bedste for at svare på de her spørgsmål.